Hi zusammen und willkommen zu deinem Video. Wieder da. So, ich bin der Fortnite. Der nächste konnte er weiß nicht, aber nur hörte er, aber die geht ein bisschen. Immer mal. Ja, aber ich will es glaube ich knallen haben. Und jetzt beginnt noch kein Fortnite oder weiß ich glaube. Also, ja, ich will durchnehmen. Euer Haar hat ein Video. Naja, es ist für mich. Immer mal ganz früh bis dann, aber bestimmt irgendwie, ja, ja, Spieler wird schon wieder, also, nur Bali spielen kommt so ein bisschen Spiel, Spieler bestimmt, ja, welchen, meine, der blieb ein Video, wo es so Spieler noch Fortnite, wie eigentlich was geht, zuerst glaube ich, knallen. So, jetzt sind wir wieder noch den hat erst mal vorne, also hör grad warum wir rosten. Ja, die Zeit bei Games eingebunden, ob sie für die LSR jetzt will sie rohe war. Aber ich glaube, ich gefunden hätte, dann mir war was geil. Jetzt wollen wir was geil. Jetzt sag ich, ich glaube, ich nur irgendwann. Ja, mein Ding ist ein bisschen lang zu. So, Solitaire. Ich denke, wie lange hier. Yep. So, wir gehen das gar nicht. So, wir haben hier. Das ist ja halt auch grün. So, wir sind hier. Wir sind hier. Wir sind hier. Auch glaube ich gut. Ein Minigun. Ja, ich bin auch ein. So, jetzt sind wir wieder das nächste Game. Ja, komm mal zu Cliff in der für die Jahre. Ja, wegen die Barren, die Horde, ihr lagt ihn ab. So. Meine Wände lädt sich gleich ein, genau. So, mein. Immer wir die ganzen. Los, wer ist gespielt? Nee, gespielt. Alle kommt da. So. So, wir genau innen. Wo buchen wir mit? Gibt es denn für. Sind wir mega nice Laden im Mode? Na. So, mein Boss Jumbo, jetzt sind Jumbo, Fencer Fuels. Er hat mit so einer der Leute heute, aber meinst du? Na, Fencer Jumbo, jetzt sind Jumbo, Felder. Fencer. Ich glaube, mein Video ist besser lang, mein. Ja, bleiben wir sie alle alle lernen zu kennen. Also. Also die Kostkarte wäre ja will ja lernen hier nicht kennen, das ist auch hilfreich. Also das ist auch hilfreich mit Subs, für die ich sehe meine Subs, die ich alle aktiv. Und das ist klar, die ich gleich selber mal abgenommen habe. Also denke ich, so kann man noch nicht mehr für den Nagel. So gut wie ich den noch. Also die Kostkarte ist ungefähr. Die habe ich auch. Das sind die ja. Aber ich denke, man auch wie eine Vermögen zu. So. Na, da tut wir alle liegen. Ich denke, man sieht. Oh, ja. Wir nehmen. Den die Batte. Ich habe sie. Oh, ich bin
det var det, jeg ville sige på den her video. At jeg skal sende et eller andet spil, jeg skal spille. Fordi jeg keder mig rigtig meget, når jeg sidder og optager. Jeg har optaget virkelig meget her på tiden, men jeg har bare ikke lagt noget op, fordi jeg... Endelig synes jeg ikke, det så godt ud, eller så synes jeg, at... For eksempel, jeg har optaget noget til skoven. Men jeg godt over, det godt overvejs og og start, altså hvor jeg bare optager CSGO. CSGO og Comps, eller sådan noget. I hvert fald sådan den stil. Bare skriv i kommentaren, hvad det er, fordi jeg, eller jeg kan ikke helt komme på noget, jeg skulle faktisk lave. Så jeg vil meget gerne skrive i kommentaren, hvis jeg skal lave noget, fordi jeg keder mig meget til noget. Du, hvor langt vil vi filme? Vi filmer i 6 minutter. Jeg tror, det er det sidste game, så runder jeg af. Det lander bare shifty. Shifty shirt. Det kan også være, der kommer nogle videoer. Med nogle af dem fra en klasse. CSGO. Fortnite. Eller en spil. For dem fra min klasse, og vi har næsten de samme spillere som... Det er så heller ikke alle fra min klasse, der spiller vel, men... Også der spiller har næsten de samme spil. Så det er dejligt. Så ved man i hvert fald, hvis man keder sig. At man altid lige kan spille med en person. Jeg vil altid spørge, om personen har lyst til at spille. Det har jeg i hvert fald haft gjort. Du. Måden skulle vi stande baggrundsstøj, det er fordi, at min søster er kommet hjem, og hun larmer. Du. Men jeg vil sætte virkelig stor pris på, hvis I gad at skrive noget i kommentaren, hvad I vil se. Eller hvad I godt kunne tænke jer. Og så, altså... For eksempel... Jeg har nemlig mange, for eksempel, men nu vil jeg lige tage dem igen. Jeg kunne godt spille noget til CSGO. Eller mere Fortnite, eller... PUBG, altså... Player on Battleground. Eller... Altså sådan nogle spil. I ved ikke FIFA og sådan noget, for jeg går ikke op i fodbold. Men hvis jeg kommer til stykket, hvor jeg, og I gerne vil se FIFA, så kan det være, at jeg måske kan få en af dem fra min klasse til det, der spiller fodbold. Fordi jeg er ikke helt den der. Sådan, det er fodbold, yay. Vi fik en her. Det gjorde vi. Jeg siger det til. Der er kraftigt med en til her. Fin gang, da jeg røver. Kan vi få pænt noget lyd? Ja.
fine noia. Ti fa dire che non direi che fai secondo. Mira che rilano. Ti sto venendo. C'è una madre. No, usare una luce se non va a venire come bevi mo dice cavo bevi ho finito il video sempre con una lunga forza per favendo ma non det blir om jag lägger ett kod, måste jag lägga ett kod och vi gör något av var det inte kommer att eller stämma sig sko eller någon vad är nog faktiskt bestämt om vad jag syns jag ska begynna spela på kanalen du får gärna smöra fördi alltså och anmäla på kanalen jag syns det vill vara fett hvis jag gör eller sådär. Jeg vil gerne have nogle topics. Den der var ikke lige forventet. Jeg vil godt bruge nogle topics, som jeg faktisk skulle snakke om. Fordi hvis der jeg ikke faktisk snakker om noget, så bliver min video bare helt stille. Og det synes jeg ikke er hyggeligt. Og så er det bare at være helt stille bare. Og så er vi ikke nu. Ej, jeg ved ikke endnu. Altså jeg vil godt høre hvor vi snakker, jeg vil bare snakke om min video, fordi jeg har også oplevet for andre YouTubers kanal, at der ikke er blevet snakket særlig meget, og jeg synes selv, at det bliver meget kedeligt, hvis man ikke siger noget, og det er jo der siger ikke sådan meget, fordi jeg var koncentreret. Hvor fin var han henne? Nå, han var under mig. Ja. Nu skal jeg lige ud her. Jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I har set med på den her video. Jeg håber, vi ses i næste video. Hej.